af Morten Fransen og Line Geertsen. Socialtilsynet ser for snævert på Hjortholgaard-koncernen, der driver en række socialpædagogiske opholdssteder for udsatte børn og unge. Sådan lyder det fra to eksperter, der mener, at tilsynet også burde se nærmere på de selskaber, som er ejet af folk fra Hjortholgaard-ledelsen, og som lejer ejendomme ud til opholdsstederne. Tilsynet burde afgjort se nærmere på den konstruktion, som man har etableret her, siger Leif Christensen, der er adjunkt fra CBS og har mere end 20 års erfaring som revisor. Drabet på købmanden, et skæbnesvangert møde med en psykisk syg ung mand, kostede købmand Finn Dej Nåsen livet. Kunne det have været undgået? DR Nyheder har undersøgt sagen. Vil du noget, så skriv til drundersukkende@dr.dk. Se tema læs også. Opholdssted sejrer og fik millioner ved at leje ejendomme ud til sig selv. Tilsyn inddrager ikke ejendomsselskaber. Nyheder har kortlagt, hvem der ejer de ejendomme, som opholdsstederne lejer sig ind i. Viser sig, at tre af Hjortholgaards fire nordjyske opholdssteder lejer ejendomme, der på forskellig vis er ejet af Hjortholgaard-ledelsen selv via andre selskaber. Alligevel har Socialtilsyn Øst ikke valgt at inddrage de selskaber, der ejer ejendommene, i deres tilsyn. Læs også, millioner regning for vedligehold af private opholdssteder havner hos det offentlige, men det burde tilsynet gøre, fastslår Per Nikolaj Buch, der er professor i økonomistyring ved Aalborg Universitet. For hvis der både er sammenfald i ejerkredsene og der samtidig er samhandel, så er der tale om en såkaldt koncernlignende konstruktion, hvor tilsynet har ret til at få indsigt i pengestrømmene mellem selskaberne. Da huslejer jo er en væsentlig post for tilbudene, så er der ikke tvivl om, at det her er en koncernlignende konstruktion, siger Per Nikolaj Buch. Han har indgående kendskab til området, fordi han har været medlem af en ekspertgruppe på området. Tilsyn, vi vurderer løbende. Nyheder har spurgt Socialtilsyn Øst, som overtog tilsynet med Hjortholgaard i marts, hvorfor man ikke har inddraget de selskaber, der lejer ejendomme ude til bostederne. Socialtilsyn Øst vurderer løbende, hvorvidt der er behov for at korrigere koncern- og koncernlignede beslutninger. Afgørelse. Oplysninger fra regnskaber, jeres oplysninger og eventuelt andre relevante oplysninger vil blive inddraget i den videre behandling, skriver tilsynet til DR. Læs også, ejere af opholdsstedet tjente over 1 million på at sælge brugt inventar til sig selv. Hjortholgaard har afvist kritikken med henvisning til de valuarvurderinger, der er blevet lavet af bostedernes lejemål, og som huslejerne er baseret på. Omkostninger dækkes af det offentlige. Alligevel mener Per Nikolaj Buch, at tilsynet går glip af en oplagt mulighed for at kigge Hjortholgaard-ledelsen efter i sømmene. Da det er den samme ejer, der ejer de to selskaber, så kan der være en risiko for, at man overbetaler, når man indkøber, sådan at man dermed kommer til at betale for meget og dermed afholder unødvendige udgifter, som er offentligt finansieret, siger Per Nikolaj Buch. Det er ikke i strid med reglerne at leje ud til sig selv. Men bostedernes husleje bliver i sidste ende betalt af det offentlige, fordi huslejen og bostedernes øvrige udgifter er afgørende for, hvor mange penge bostedet får fra kommunerne for at have de unge boende. Lejer ejendomme ud til egne opholdssteder. Hjortholgaard har fået hård kritik af eksperter, blandt andet for deres håndtering af en psykisk syg ung mand, der i dag er sigtet for drabet på en nordjysk købmand. Efterfølgende er Hjortholgaards direktør Lars Andreasen fratrådt med øjeblikkelig virkning. Han er dog fortsat med i ejerkredsen, og han ejer selv tre af de ejendomme, som opholdsstederne lejer. Læs også, efter kritik af opholdssted, direktør stopper øjeblikkeligt. Lars Andreasen skriver i en mail til DR, at han vil forsøge at sælge ejendommene til Hjortholgaard.
Hjorthøjgård Polstederne og Ejerkredsens øvrige selskaber har i alt fået mindst 170 millioner kroner fra landets kommuner for forskellige ydelser de seneste 5 år.